kan ikke streame mere, mere i 2022. Det er nej. godt nok lang tid. Skal jeg lave sådan en stream fail highlights video? Klipper du den sammen så? Nej, men jeg har godt klippet. Åh, vi er mod klanen. Vi er mod DC-klanen. Ej, fint. 420 er lige ved os. Ja. What? Hvorfor er han sådan toxic? Welcome to premiere mode. Oh, det er fandme spændende, så skal der bandes. Så kommer nu Fisiku. Åh, det er den, vi starter. Okay. Nå, naja, så spiller de side. Okay, så skal vi spille en map, hvor vi godt gider spille begge sider. Det er nuke. Ej. Ej, nej, det kan det ikke være. Okay. Yep. Det bliver den der og den der. Det bliver de to der. Okay, vi er enige om Ancient. Ja. Vi er knap så enige om det andet map. Vi er også knap så enige om det andet map, det skal være Vertigo. Sådan, Isco. Nej, Inferno! Nej, Isco, nu grief. Isco, det er fucking dumt af dig at vælge Inferno så. Ja. Hvis du kan se, at der er to stemmer på. Og det er jo fint. Jeg valgte Vertigo jo. Okay, hvad er de to værste? Det bliver Mirage eller Vertigo nu? Så, jamen det er fint. Vertigo er godt nok med. Jeg tager Mirage. Jeg kan ikke lige finde ud af, hvor jeg er i samtalen. Mirage eller Vertigo, så vil du hunde mig selv. Ja, Vertigo. Nå, fint. Fint. Okay, Vertigo. Det er banden. Nej, vi banner Inferno. Og det er banner. Nå, det er banner. Nå, man skal banne. Ups. Ja. Det er ikke set. Det er rimelig Vertigo, please. Nej, en kønne. Altså, Xiaomi. Xiaomi, er du ikke med på, at vi skal spille Vertigo, eller hvad? Nej, jeg vil sige, er de to, der er mere til Inferno. Åh, hej. Åh! Fuck, du leger med min følelse. Hvor han bare lige var sine venner. Han er lige to af sine venner, hvor de jo ligesom havde topvåben, fordi de tre. Hvordan kan man også have Mirage? Lige så dårlige venner som os. Altså, hvad er det for en dårlig smag? Mirage, det er lort med. Du mener Inferno? Nej, Inferno hedder det. Nå, er det. Ja, det er, altså, det er jo sådan, det er et klassisk map. Altså, du har en fandme svært i CS, hvis du ikke gider at spille Mirage. Nej. Inferno. Forf! Ja, du har en jeg har ikke nogen at spille mod! Nå, jeg hopper bare rundt! Kønne, du kunne ikke komme her og hoppe rundt! Jeg hopper rundt med ham her. Ja, Kønne, dræb ham lige, så kan det være, at jeg får ham i stedet. Nej. Det er da rædderligt at hoppe rundt her alene. Jo, mom, kom. Jeg tror, det er ham. Så... Annullerer den ikke, hvis der mangler en spiller? Det tror jeg. Holy! 5 minutter til at join, det er for meget. Altså, de har jo lige været her alle sammen. Fik du ham? Det går af. Jeg sænker over mod A. Hvis vi så får et kill, så løber vi B. Hvis vi så får et kill på B, så løber vi tilbage til A. Og så synger vi A, Mark Kjærlinder. Ja, det er noget lort, jeg har. Det var heldes. Den er godt, det er heldes strat. Den er altså rigtig god. Det lyder dårligt. Nej. Lad os se, den kommer til, vi ikke. Jeg pladser lige til højre front. Oh, jeg kan ikke se skid. Nej, no way, han ikke dør. Så, Go. Vel, hvor er det på B, du ved. Jeg ved, ej, for helvede, altså. Det er allerede gået. Har jeg allerede fucket den? Åh, nej. Nå, okay. Tre hjørne. Bare ramt i foden. Så tilbage. Mark. Ej, det tror jeg er for sent nu. Ej, det kan ikke være for sent. Det er for sent. I midten død, eller... Jeg har intet liv, kun. Okay. Åh, han sår dig. Ja, han kom væk. Jeg går tilbage hen og bomben. Nej, fucking tjekker der. Okay. Så er I på B. Sådan der. Så behøver du slet ikke headshot, hvis han er low, jo. Han var så ikke kaldet. Han skal holde sin headshot percentage. Nå. What the fuck? Okay. Ja, lige nu jeg ramte hvert fald 3 skud, men ikke jo. Hvor man ikke. Så er du fik noget assist. Jeg tror lige. Nej, jeg nu. Så ser jeg bare det lige nu. Jeg sidder og spiller smart på en lige af sandbags der, man ved det bare. Hvorfor er de altid spørger, hvilken en der er Ryan? Midt alle sammen. To i hvert fald. Jeg har jeg stor fid. Kom for bagfra. Åh, bagfra? What the hell? Jeg regner med, at de pusher op bananen. Der er ikke nogen, der pusher sækken overhovedet. Nej, de er op med. Zoom på AV. En i apps. En i Mexico. Zoom ham fra den anden side. Nice. Der er smidt. Der er smidt. Der er ikke lige der? Ned omkring også. Nå, han rykker den. Nice. Zoom han tjekker med kniv. Kom med. Det var en præstation sidst. Jeg så ham med AV'en.
For jeg snakkede om de sidste runde, mand. Hvad mener du? Jamen, det så jeg ikke. Jeg så bare din præstation for et par dage siden. Okay, jeg tager hjem. Nu står jeg helt over. Nej, jeg hører noget. Er det ikke bare mig, der... Nå, okay. Jeg kan godt lide, at du bare bliver med at pikke dem. Jamen, det skal vi ikke snakke om. Skal vi ikke snakke om det der? Åh nej, show me vores streak på Snapchat. Nej. Jo. Det har vi startet. Jeg har spurgt. Stop nu af. Jeg sidder lige og snapper til kønne, jo. Ja, det er vigtigt. Vi er på 60 dage. Ja. Let's go. Det er sygt. altså, 2-15 år lige, eller? Yep. Ja, det er i hvert fald. Det er ærgerligt, altså. Isko, kan du se, hvad jeg har sat på dig? En gris. Du har endelig fået en pik. Wow. Yes. Men det er bedre at være dig ikke at have nogen. Wow. Han er mærkelig ham der. Ja, det var så det du sagde det her. Rammer du ham? Nej, jeg skal ikke have mere. Tag den. Jeg ved, han er faktisk godt. Hvad er med tatten, du døde? Var det ham? Jo, no, man, han er den anden også over. Hvor lige? Okay. Jace egentlig. Jeg tror, det er mig, det her kvinde. Okay. Og der er også kun lige. Sådan. Kæft, det er crazy, det der nord. Det var et ace uden et eneste headshot. Det er sindssygt spillet. Mm. Det er selvfølgelig også en orb, så det er sådan lidt. Mm. Du har The devil! Look at him, he's the devil! 6-6-6! Nå, true. På damage. Oh shit! Min skade. Hvorfor har vi ikke bomben? Fordi... Det gider det ikke. Nej, det er jo overdøder. Der er en død CD. Ja. Arh, men skal jeg have en bomben, eller hvad? Ja, vi skal nok måske have mere end en, hvis han nu sidder nede på den. Nej, der er ikke flere CT. Tak i lyd. Det gør han ikke. Du åbner han faktisk Gundy. Hvordan han kom forbi Shomi? Altså, hvordan? Hvordan? Han er ikke sød ved mig. Hvordan, Shomi? Shomi, hvordan er han kom? Hvordan? Han er ikke stået CT, så vi går igennem smukken samtidig. Jamen altså... Jeg har ikke set ham. Hvor fanden? Okay. Nu har vi også bumpen med. Der er en CT. Den sidste. Åh, jeg brænder lige stærke. Okay, kan jeg gøre det igen? Så er det ikke måske verdens bedste støt, bare lige gennem smoke, men det. Han ramte halv, tror jeg. Det er ham igen. Hot two times. Jeg kan da være ild i spring, mand. Ja, det burde faktisk lave obsidian, det der. Nej, det er med lava. Never mind. Du er dum. Ja, sorry. Jums. Og en smoke over. Er I sgu muted, egentlig? Det håber. Nej, overhovedet. En, der piger frem. Der var en oppe i apartment, han er død. Altså, hvad laver de? Midt var clear. I er bare stille og roligt. Jeg trækker mig ikke engang over. Det er lige meget. Jeg trækker mig over. De tager en duelsen. Og har ramt rigtig meget. Okay. Køn, kan du... Han står bare... Ja, jeg kan godt gå tilbage. Ja. Er der ikke en? Står ude på den ene. Han går tilbage. Jeg har ramt lidt. Okay. Vi har godt taget den her. Ja, ja. Det ser ud som nice. Oh, Chum, han tog simpelthen damage fra 4 før han døde. Han står og battlede dem alle sammen med deres gloves. Han er en tank. Hvad får du ham der? SMG-spiller! Jeg skyder ham i hovedet. Oh my god, han er midt. Han står nede i Mexico. Den kan godt tabe. Oh. Der ligger en M4, sorry. Rolig, det ligger for Ace med den egentlig. Holy shit, når B-hops. Det ender min kills. Den går ud foran. Får måske lidt bombe. Der er et flash i lang her. En i apps. En mere kort. Jeg trækker mig. Kønne, jeg flasher lige højt. Jeg tror den sidste er apps. Jeg tror, jeg har så på så en løb. Vi rammer ild, og så falder tilbage. Jeg er en app. Hvordan leder? Nøj, hvis det er. Vi skal godt tage med. Clean apps. Ej, der er ikke noget her.
Jeg skal over dem her, og de også skal gøre dem. Jeg gør det. Du er ikke kun en, du er kun en, kun en, kun en. Jeg går ned i pit. Okay. Bumpen er her. Wait, nu så kunne jeg ikke på mappet. Bumpen er apps. En vis nu. Åh! Åh, det er. Åh, jeg er død. Jeg er så fandt ind i smoke. Jeg ved ikke. Nice. Super. Kan vi appskerne? Ah, fuck, han er. Det bliver bare med min skin i væggen. Ja, ja, ja. En F's. Måler i pit. Jeg måler porte. Porte, ja. En F's. Fik en kort. Nice. Kan vi ud lang? Jeg tror det ikke, men... En kort. A, B. En B. En lang og en kort. Planter A. Sidste kort. Oh, ej, det er pisuheldigt, det der. Ej, nu! Jeg havde ikke flere skud tilbage. Det er det, jeg mener, der er uheldigt. Nå, jeg blev bare iskursen. Ej, nu! Nå. Det godt, nej, jeg troede virkelig, du skulle til at dø til ham der. Stipper. En død apps. En død. Der er en mere, der er en mere. Hvad? En strike. Han var gået lige forbi dig. Jeg sad nede i pitten. Og du er nede. Ja, jeg faldt ned. Fordi en... Oh, shit. En kåre. Det er kåre. Gider det ikke godt snart kom B? Det er en som B, altså. Det er fordi, hver gang de har rørt bananen, så er de jo flækket. Show me. Jeg dropper mig en MP. Kan man give lidt nummer? Nej. Og så skal du gå sådan her. Næh, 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 næh. Jeg kunne heller ikke nå. Show me, du er dårlig til dit. Sådan der. Næh, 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 sådan der. Let's go. Okay, en AV banan, og så en AV ruins. What? Løb nu, sko. Helt good. Åh, oh, godt. Jeg tror, jeg nogen hjørne, gør ikke. Skal, har vi kæft? Du fik den fint. Kommer her, så bliver rigtig træt af det der. Ja, ikke helt. Oh, det gør pille lige der. Til højre for dig, Isko. Højre for mig. Ja. Hvor er det? Sådan. Godt retake, gutter. Puff. Ej, ikke nogen. En midt. Hvad er en meter, en app, så? Ej, hvor er det dårligt, det der. Jeg kan bare prøve at spoiler nu. Oh my god, der er en til spoiler, en spoiler. Ah, der er det ham. Ja, altså, det kommer han godt ud. Nice. Nice work, man. Jeg har trykket start en gang, altså. What the fuck er der galt med det her pis? Hvad er en kniv, Shumi? Jeg har opgivet. Shumi, ja. Har du ikke åbnet nogen cases i dag? Nej. Det er fandme for ringe. Kom i gang, Shumi. Nej, sagde han ikke okay, case, Shumi, i dag. Starter han med at sige. Shumi, er du pussy? Ja. Jeg åbner en, hvis Nufi åbner 10. Nuf. 10. Jeg har åbnet 10 røvhuller i løbet af den her uge, så... Hvad er det, jeg kan sige alt, og så tror jeg, at Kønne han vil svare med hjem. Ja, det er fordi, at jeg ved alt om det. Wait, show me, du har din egen stol på bordet, hvad fuck? Jamen, han rystede på hovedet, det skal... Du har din egen stol ved bordet, hvad fanden? Se, du mand, din handicapede fucker sidst. Det er fandme voldsomt det der, altså. Ja, så er vi i gang. God stemning på holdet, let's go. Jeg synes, det er for meget, det der. Voting is about to begin. Hvorfor skal de altid vælge? Kønne, jeg elsker, at vi har samme stil. Mm? Det kommer aldrig til at blive anderledes. Hvordan kan jeg være den eneste, der ikke kan lide Vertigo? Det synes jeg altså... Jamen, det er jo det, der er spørgsmålet. Nej, sådan der, sådan der. Det er hvad? Oh, yeah. Yes. Fordi, oh, så, fordi, yeah. Det er fordi, så bliver Dust inden. Det er kun derfor, jeg gør det. Ja. Yeah. What? Og de banner alligevel. Jamen, de banner altid Dust. Det er et free ban. Ja, så er det kun Dust. Åh, oh, hvad er det, der er du? Åh, nej. Nu er det faktisk lidt kritisk, det her. Jeg kan spille Dust. Jeg siger det bare, det var grunden til, at altså, jeg ikke har spillet en færdom, men jeg vil hellere spille mere en færdom. Nej, vi spiller ikke det samme. Bare blevet rigtig dygtig, sagt. Lyne, lad være med at være en idiot.
Vi spiller ikke samme map igen. Oh! Umuligt, vi spiller samme map igen. Jeg vidste, jeg kunne overtale dig til ikke at være en idiot, men show me det. Ej, der er I simpelthen nogle pussies I to. Jamen, det er, altså det, ja. Det er vist, 100% på den anden taktik. Margarina. Nej, den var lort. Men det er fordi, du gjorde den forkert. Ja. Hvad mener du? Jeg fik åbningen. Jamen på B, ja, så vi skulle af. Ja, så kørte vi mod B, der skulle vi køre af. Og så fik vi et kill ind på B, og så gik I ind og plantede alligevel. Ja. Hvad skal vi nu? Jeg var gerne med at plante, du fik killet af dem. Hvad er det, vi skal? Liv kort. Okay. Må jeg hoppe op i bøjler? Nej, det gør jeg ikke. Jeg flyver. Ja, jeg hopper op i bøjler, for der er smukke. Det er ligegyldigt. Se, der var en den. What the? Der er også en lang. Oh, okay. Der er en lang, så ligger der. Lang død. Mark lige. To mid. Der er kun én, lol. Frank. To mid. What a storm, yes. Nej. Oh my god, du lavede mine armor, de lille svin, altså. Nu koster det bare 1.000 dollar. Det er fordi, at så kan du ikke købe AK. Nice. Det er en AK. Nice. AK på bananen. AK på bananen. AK på bananen. Jeg tog din AK i stedet for. Ja. Ingen der lille. Ej, men så samle den der op, altså. Iskos penge nu på grund af, at han købte SMG. Ja. Galen spiller. Ah, han står stadig i bøjler. Fuck, man. Det er kritisk. Jeg har ikke tjekket pit. Lige. Nej, det er faktisk rigtigt. Han er lang. Han løber short. Jeg skal jo stadig liste, jeg tror godt, han hørte, hvor du var. Nej. Der er en lang. Der er en lang. Begge to på side. Men på side. Ah. Det er en okay. Det er også et plant. Hvorfor er det Hitler? Ja, det er bare fordi, det er Hitler, der kunne finde på at sidde derinde. Ah, okay. Ja. Makes sense. Giver det ikke mening? Jo, meget godt. Meget god mening. Mr. Pap Pap! Det lyder ikke som en decoy. Men den bevæger sig. Åh, oh, så piger de sig. Ja, det er perfekt. De er begge to der. De er begge to på B. Nu ser det bum. Overlever Shomi. Ja. Hva? Jo! Står han... What the f... Hvor står han CC på B? Ja, det ved jeg ikke. Det er et rigtig godt spørgsmål. Hvad skal han? Det er chips. En kort, eller hvad? En foran kysten. Ja. Så de løber begge to omkring midt kyst. Ja, jeg står på CC. Ja, vi skulle nok have kørt det her, så. Jeg prøver at få fat i det våb. Ja, hvor vi skal prøve at plante. Jeg kommer nu. Er jeg CT eller noget? Ja. Kom CT. Og en runes. Jeg planter lidt. Jeg har en smoke. Det er dumt, jeg gør det her. Nå. Du er pyntet sådan der. Sagde du, er ikke armere? Er det virkelig noget bombe? Det er sådan, altså. Der er mange ting, jeg ved om det her spring, kan jeg mærke. En decideret newbies. Vi havde dem der var lige okay, skud. Hvad nok? Han venstre side med en scout. Nej, hvis nu... Shomi har et knife kill. Nu skal kigge på en eller anden. Åh ja. Oh, nej, hvad er chancen? Den anden var boostet op til venstre. Hvorfor vender han så rundt? Ja, det er mystisk timing. Smoker kører. Lad os ja. Men, skal vi kigge lige væk? Jeg har smoket CC. Boost. Boost. Nice. Okay, fair nok. Hej, show me. Jeg synes, at man ser en box, der lige... Ja, så vil du bare så stille en ting, Timo. Over der er en CC. 3 mod 2, bare spille den stille over. Det tror jeg, jeg lavede. Take to CT, right? Nice. Der er ingen mere. Venstre side. Nok i... Jeg er opskudt over.
Overskud går til nye mål. Åh, det er på fremtid. En på B, en på B. En kort. Kort og B. Smuk kort og kører langt. Bare opmærksom på CT. Ja. Hvor går vi her? Han ikke går igennem, altså. Ja, vi går bare af. Han er nok pit eller sådan noget. Ja, så er der en på B. Åh, fuck, så er der en lip. Ja, det var spændende. Han bliver kniffet. Den er vunden. Klotch! Hater med. Det er da også en rædderlig heller, jeg har haft. Oh my god. Nå, hvem vil hvorhen? Var nogen, der vil A eller B, hedder det? Er det ikke bare never change a winning team? Det var I skulle brokket sig før. Jeg ved ikke, ja. Jeg kan ikke have skulle på mit hånd. I skulle så ikke, altså. Det er faktisk rigtigt. I skulle have en stor brokket hans. Nå, det kan mute. Ja. Jeg sidder og brokker sig, så kan vi ikke lige høre det. Jeg hedder altså. Jeg har smukket kit. Ej, jeg har ikke blivet skud. Det er fint. Han er lige dark. Han er helt nede i hjørnet. Ja. Bag ham! Nå. Ej, det er ikke det bedste B-setup, vi har haft i verden der. Men det virkede. Nej, det gjorde det så ikke. Det er game side, der ikke. Ej, det er rigtigt, men vi vandt runden. Så lidt virkede det. Baitede dem jo ind, fordi I vidste, der kom et stærkt A-hold. Det er rigtigt. Jamen, jeg mistede i første beskud, kunne bare sige, at der kom tre løbende. Jeg vil sige, pistolrunden og lave heroic-taktikken, den er sådan lidt gutter. Og det ville kunne noget. Kæft, den ninja der. Knife. Ja, du når ikke at defte den også. Nej. Det havde nok til det der. Ja, det havde jeg så sweet. Få noget. Sidst. 3, 4. Nice! De skød sig selv, what? Ja, det er fint. Ja, men han var lue. Den sidste, ja. Adkøret. Og lad ham gå op til dig. Jeg pikker. Jeg pikker. I skulle... Nå, jeg går ned igen. Nice! Nice! Den virker. Hvad er det sidste, den der? Jamen, og selv når den ikke virker, så er det jo sådan noget 50-50. Ja. Den er for... Det er selvfølgelig også... Ja, jeg finder også noget af dem. Hvorfor skal han bare 10-10, hva'? You're too smart. Ja, vi ved så nok flere ting fra strat plus. Kan vi lige sætte fokus på en ting? Hvordan har Kønne fået 4 MVP's med 8 kills? Der skulle blive... Det er nogle impact frags, så. Ja. Der er det fyldt nogle bomber eller et eller andet, jeg ved det ikke. En dark. Det er dark. Dark sidste. Oh, nice. Okay. Juan! Bare bedre på eko, altså. Yeah. Sidste burde være banan. Oh, nej, der er en i ugens. Nice. Vigtigt. I ruins. Fanden. Var det en jer, der flashede, eller? Nej, det var en teamflash. Fanden med en af de dybe indåndinger, det der. Var det kritisk, der skete noget på bananen? Jamen altså, han kom bare og dobbeltdinger mig med den der teknik løbende, altså. Oh, i Mexico. Men P90. Okay. Bare hold dig livkendende. Ja, jeg bliver bare nede. Skal jeg bare blive nede i pitten, eller skal jeg komme over? Og det kan ikke få bump, eller hvad? Jeg kommer over. Jeg flasher lige. Kommer frem med en AV nu. Okay, flash! Så du bare laver dab show. Så er lidt uheldigt, at Saki han lige flasher det sekund, jeg pikker. Mate, altså... Det du brokker han sig igen. Vi vinder rundt, men brok. Men det er alle faktisk lidt uheldigt, at det er ikke sådan, jeg tror ikke, at jeg kalder jer flasher, altså. Det tvivler jeg på. Tilbage i recording. Det var et replay. Står stadig nogen over prefire. En i apps. En, jamen, de kommer bi nu. Ja, det gør de. Nej, for de er ikke helt inde endnu. De burde være kommet lidt længere op.
Jeg trækker mig. Fuck ham der. Jeg flasher ud midt. Jeg flasher ud. Ja, med sådan en bike. To boiler og midt. Og de er begge to sådan gedeligt. Jeg kommer ind fort. Han går bare reload. Hvor er ham der? Jeg ved det ikke. Jeg kan noget pit. Jeg tror ikke, de regnede med, at jeg allerede trukket mig forbi. Buen er åben, jeg prøver at holde den. Der er en af øken oppe i apps. Nice. Det er en ape, oh fuck. Nej, er fort. Nice boys! Det er sat med god counter-strike, det her! Yeehaw, det er hit! Jeg vil lige blære mig med, at jeg havde 6 kills, da vi skiftede side. Vil du kan jeg snakke, skal vi ikke have en bytter her? Vil du kan jeg AB? Det er jo godt. Og hvem tog den? Den tog Isco. Jeg vil bare købe min egen AB. Det er ikke, jamen det må også godt få, altså det er masser. Sådan. Vi mangler ikke penge lige nu. Kønne, har du med den? Ja, der er en med. Fed. Jeg blev super forvirret, jeg kunne bare høre, at de stod og blev skudt, så sådan, hvad sker der? Og så så de nysgerrige mig gå ind og kigge. Han er nede på deres ramp. Med bomben. Det er en far på min ramp. Det kan vi godt tabe. Ja, ja, selvfølgelig kan vi det. Shumi, jeg går ud fra, du har mig! Jeg har dig ikke. Men du er ikke Shumi? Nej, men jeg kan ikke ramme. Jamen, jeg ramte ikke Shumi der. Ej, for helvede, så exposer du dig selv, Kønne. Bare kør, Kønne. Han er dårlig. Han kan ikke gaze ham der. Han står Kina. Hvor Kina han? Du er lige gået forbi. Jeg tror, han er på side. Okay. Kønne. Prøv at, det går, jeg ikke haft det bedste game, og jeg lægger ned på scoreboardet, men jeg har flest MVP'er, så vil man rigtig vinder. Er det kun en enkelt, du tror, der er der? Jeg er 7. Counter-Strike er den rigtige vinder. Det er rigtigt. Åh, Case. Åh, giv mig lige en. Giv mig lige en. Giv mig den, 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 giv mig den. Hvorfor giver de os ikke den nye? Hvis man 2.